alle sammen, velkommen til en til video. Men i dag, grunden til at jeg lægger så mange videoer op lige hurtigt, det er fordi, at jeg er hjemme med min ven Lukas, og så kan jeg lige så godt lægge nogle videoer op, så jeg har noget at se, siden de bliver så korte. Også fordi jeg er YouTuber. Ja, og det kan være, der kommer noget specielt musik på, men jeg synes, det musik, det er godt. Altså, så er jeg ligeglad, hvad I synes. Men jeg håber ikke, I synes, det er dårligt. Det må I ikke! Nå, men altså, for det første, så rigtig mange tak for nogle flere subs. Jeg håber, at hver gang I ser mine videoer, så giv lige et sub. For hvis I giver et sub... Eller like. Ja, eller like, eller kommentar, det vil jeg også rigtig gerne have. Men når I først har givet subs, så når jeg får 10 subs, så spiser jeg en rød chili. Jeg må ikke drikke noget mælk. Jeg vil gerne være med. Jeg må ikke drikke noget mælk, og min ven han er med til det. Og det bliver sjovt at se, for jeg hader chili. Jeg elsker stærk mad, men jeg tror ikke lige, den chili bliver så god. Og så kommer jeg også til at lave alle mulige ting. 100 sub special. Der kommer der til at komme nogle sjove ting. Det må jeg sige. Der kommer vi til at spille fodbold. Der laver jeg en fodboldchallenge mod Lukas, hvor vi skal... først skal vi spise en chili. En rød chili igen, og så skal vi ud og spille fodbold. Og det kommer til at blive sjovt. Eller ølstafet bare med vand. Den er sjov. Ja. Hvis du ved godt, du er mega tæt på at lave den. Lave hvad? Der. Ja. Jeg Fedt. Men jeg var lige i gang med at lave den der, sådan en her. Men hvis I synes, det er sej, så smid et like. Og min vens kanal hedder... Den ene hedder Lukas Vestergaard, den anden hedder Birgit Vestergaard. Okay, så jeg lægger link til Lukas Vestergaard nede i beskrivelsen. Og Birgit. Og vi ses. Bum, tigger, bam, bam.